Det her er Valby. Valby er en bydel i Københavns Kommune, og nok mest kendt for Carlsberg, Valby Bakke, Zoologisk Have og Nordisk Film. Men nu skal Valby være kendt for noget mere, for den er nemlig udnævnt til et af Københavns Kommunes 5 byudviklingsprojekter. Og det betyder, at øl, dyr og film får en ny spiller på holdet, nemlig idræt. I fremtiden vil Valby kunne kalde sig for idrættens bydel. Alligevel var det et angrebslysten Valby-hold, der kom på banen. Og faktisk har Valby tidligere været langt fremme i sportens verden. Lokale fodboldhold Frem BK har nemlig en lang og traditionsrig historie i dansk fodbold. I den langsomme gengivelse kan vi se, at det virkelig er et perlemål. I dag ligger holdet dog og roder rundt i Københavnsserien, og Valby Idrætspark har set bedre dage. Ja, banerne er meget skidte. Så der kunne da godt sådan ske noget renovering og diverse ting og sager herude, efter min mening. Nu skal Valby Idrætspark renoveres, og der bygges et nyt vandkulturhus, som skal stå færdigt i 2011. Desuden vil der blive plads til petang- og cricketbaner, og der bliver bygget et areal til skaterne. Så man kan lige så godt begynde at vende sig til, at Valby i fremtiden vil blive kendt som idrættens bydel.